Rørende, okay. Ja, jeg står her med Alfred Nielsen, det er Anders Lunds morfar, og hvad ser du mest frem til ved løbet i dag? Jeg venter, at han skal komme med nogle gode resultater, jo, Anders. Jeg håber da, men det er spændende, hvordan det går i det hele taget, når de nu skal ud i modvinden op mod i morgen op ad stranden. Anders, han har jo kørt cykel længe. Har du ellers interesseret dig for cykelsport, før han begyndte at køre? Nej, overhovedet ikke. Det var ikke, at det var så stort område, som det er. Men det kom lidt efter lidt med Anders. Så siden da har vi fulgt det samtidig til stævnerne og altid i fjernsyn, så har vi set. Nu er det så et rigtig stort løb. Det er verdens næststørste løb, der starter i Danmark. Hvad tænker du om sådan et stort løb i Danmark? Ja, det er overvældende. Overvældende hele vejen igennem. Og fint præsteret af Herning. Med alt det arbejde, der er lagt i det. Og det er god reklame for Danmark. Hvad hvis vi lige skal gå tilbage til Anders igen? Hvad har du sådan et råd til ham? Eller hvordan tænker du, han skal køre ruten i dag? Det har jeg ingen forstand på. Men han skal køre til. Det gør ikke noget, han går med i udbrud. Det må han godt. Men ja, der skal han prøve, om han kan klare en enkeltstart. Det er jo ikke hans hobby. Det er jo ikke det, han er bedst til. Vi krydser fingre for, at det går godt. Ja, det gør vi da selvfølgelig. Tak skal du have. Spændende på at se på, hvordan det går i det hele taget. Ja, lige præcis. Men stor opgave for Herning og en stor oplevelse for Danmark. Så det er godt, at de har fået det lavet sådan. Fin reklame. Tak skal du have.